Det er Alex. Velkommen til en ny serie her på min kanal. Det her er Snapshot-øen, som jeg vil starte på i dag. Det bliver en meget speciel serie i og med, at vi er på en meget lille ø. Det er en verden, jeg har genereret. Jeg fandt det her seed, som får dig til at starte på en lille bitte ø. Vi kan lige prøve at løbe rundt på den her. Så det tager som ikke så lang tid. Og jeg har ikke noget mad, og jeg har ingenting. Så det bliver nok lidt en prøvelse at overleve her i starten. Men det var det. Nu har vi løbet rundt på øen, og der er ikke andet. Hvis jeg kigger herude på kanten hele vejen rundt, så har jeg gjort det, at jeg har fjernet, ved hjælp af MC Edit, så har jeg fjernet alt andet i verden. På nær det her, det er faktisk en 6x6 chunk område, hvor den her ø, den er på. Og det, der er specielt ved det her seed, det er, at... Tag lige den her. Hop. Ja, som I kan se, så har jeg lige, jeg lige startet verden. Det er den dernede. Det er der, hvor portalen til End, den er henne. Den er inde i det der lille hus, og det er alt, hvad der er af Fortress, så vidt jeg ved. Og det er meget specielt. Så grunden til, at lave den her serie her, det er, fordi folk har spurgt om at få en singleplayer-serie. Og det her, det er singleplayer. Det kører godt nok på en server, som er sponsoreret af EverPVP. Mange tak for det. Det er bare en lille bitte server, hvor der er plads til mig, og måske en mere, hvis jeg får lyst til at invitere nogen herind. Så det er ikke noget, der stresser deres ting så meget. Så... Men jeg er glad for, at de gider at sponsorere mig den her lille server her. Så lad os se. Vi skal starte med de mest almindelige ting her. Og det, der også er specielt, det er, at hvis vi kigger op i toppen, så spiller vi på Snapshot. Det seneste Snapshot. Og det vil jeg fortsætte med at gøre. Så der er nogle ting i spillet, der er anderledes. Ikke så mange her i starten. De fleste af ændringerne, det er i... Hvad hedder det? I End. Hvor skal vi gå ind og få nogle sten her? Og vi skal også snart have noget mad. Må ikke vi kan få nogle æbler fra dem her, det håber jeg. Jeg kan godt tænke mig noget sten, så jeg kan få nogle, så jeg kan lave en økse måske. Og noget jern, og måske bliver vi nødt til at sætte en cobblestone generator op. Fordi jeg kommer til at løbe tør for ressourcer på den her, det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Så det er sådan lidt en blanding af forskellige slags spil, kan man sige. Det er en single player, det er sådan lidt, skyblock-agtigt, fordi jeg har kun det her lille bitte område at bo på. Og kom, der er ikke mere verden end det, der er her. Så vi må klare os med det, vi har. Så er det også Snapshot. Jeg kunne godt tænke mig at lege med det her Snapshot, indtil 1,9 kommer ud. Så det kan vi også gøre her på den her verden. Så det er sådan lidt at slå to prutter med et tryk, eller hvad man skal sige. Så man ikke lige skulle starte med at skaffe nogle ting her. En ting, der også bliver lidt specielt, det er, at fordi hele verden er... Der er kun det her lille stykke verden her, som vi har. Så kommer alle monster, der kan ellers være i en helt stor Minecraft-verden, kommer alle sammen til at være på den ø her. Og det betyder, at der kommer til at være voldsomt mange monster alle steder hele tiden, indtil jeg får lyst alting op. Og det kan godt være, at det tager et stykke tid. Hvorfor tager jeg det der? Jeg skal ikke bruge det. Jeg skal have noget af det her. Sådan. Og så kan vi gå ud igen. Og så kan vi få lavet nogle ordentlige værktøjer her. Og det er også vigtigt, at vi husker... Og plante træerne igen, og alt det der, som I kender. Men det bliver sådan meget specielt. Hvad er det, jeg vil lave? Jeg vil lave noget værktøj. Så vi skal have en hakke, en økse, en skovl. Vi må hellere tage en hakke mere, og så skal vi i hvert fald have et svær, sådan. Og så kan vi lige sætte det her i orden, som jeg godt kan lide det. Væk med det der. Den skal være på 3, den skal være på 4, den skal være på 2. Og så gør vi bare lige sådan her for nu. For de her ting, vi ikke skal bruge. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil fælde nogle træer, og jeg skal nok egentlig plante dem igen. Og så kan vi prøve at se. Det kan også godt være, at jeg kommer til at livestream lidt herindfra. Det kan godt være, at jeg tager Bella med herind nogle gange. Det ved jeg ikke endnu. Men for nu er det bare lige at komme i gang og overleve. Jeg har lavet en tilsvarende serie som den her for et stykke tid siden, dengang jeg lavede engelske videoer. Og den serie hed Isle 4, altså ø nummer 4. Og det var fordi det seed, jeg brugte dengang, det var et seed, der hed 4, altså bare 4-tallet. Og der fik jeg noget tilsvarende som det her, men øen var noget større. Det var en 9x9 chunk i stedet for den her. Jeg kunne have lavet den her 5x5, men så ville den skære noget af øen af. Og så ville jeg miste lidt af adgangen til det der
til det der end-halløjse dernede. Så jeg tænkte, jeg vil lave det 6x6. Det er stadigvæk et lille bitte område, så må vi se, hvordan det går. Så det vil jeg lige gå i gang med. Jeg vil fælde nogle træer, plante dem igen, og så må vi se, hvad der sker, om jeg dør af sult, eller hvad der kommer til at ske. Og så bringer jeg tilbage lige om lidt. Så der er begyndt at falde nogle æbler her, det er rigtig godt. Hvor blev det der æble af? Sig mig, så er jeg syne, eller var der ikke et æble der at blive før? What the? Det kan ikke være røget i mit inventory, fordi jeg har et i forvejen. Okay, jeg bliver nødt til at kigge på optagelsen der og spise det her æble her. Det var det første, jeg fik, og jeg troede lige, jeg fik et mere, men det gjorde jeg ikke. Nå, der er også det her, hvad hedder det, sugarcane hernede. Og det tænker jeg, jeg vil lige høste, sådan. Og så vil jeg bare plante det igen, fordi vi får brug for det senere hen til bøger og alt sådan noget. Der kommer til at være en masse ressourcer, som jeg kommer til at mangle, som jeg ikke kan få på den her ø. Og det jeg tænker, det er, at vi laver en kiste, som vi stiller et eller andet sted i mit hus, når jeg engang får det bygget eller lignende. Og så kan jeg få ressourcer i den kiste, og I kan måske hjælpe mig med at finde ud af, hvad jeg skal have, og hvornår jeg skal have det, og sådan noget. Det må vi lige finde ud af i kommentarerne, og sådan noget. Men så skal jeg så købe de ressourcer fra den kiste, og betale med et eller andet, som er svært at skaffe, måske diamanter eller et eller andet. Sådan så det bliver dyrt for mig at få ting, som jeg ikke ellers ville have adgang til. Dengang jeg lavede den her verden her, der var nogle ulve her på. Der var faktisk fire ulve, der rendte rundt, men der var ingen køer eller får eller høns eller noget som helst. Og det får jeg brug for. Jeg får i hvert fald brug for køer, det er helt sikkert. Og høns kunne jeg også godt tænke mig. Og får, ja, det får man nok også brug for. Så det kan være, at jeg bliver nødt til at købe nogle spawnæg på et tidspunkt. Men det må vi finde ud af hen ad vejen. Det kan være, at vi kan finde ud af, hvordan den her serie den skal være sammen. Det kan være, at I har nogle idéer. Så må I sige til. Men jeg tror, at jeg vil bare fortsætte her. Nu bliver det nok også snart nat. Og så kommer monsterne. Det kan være, at vi bliver nødt til at bo nedenunder jorden her i starten. Og så... fordi jeg tror ikke, jeg kan overleve her på overfladen. Der er et monster derude. Han er nok spawnet derinde og gået ud og så svømt op. Yes. Jeg tror faktisk, jeg vil flytte de her ting med nedenunder jorden. Og så lave et lille midlertidigt hus. Hvor var det, jeg gravede ind hen? Var det herovre? Nej, det var det ikke. Jeg tænkte, at jeg ville bo i den ene ende af øen. Eller hvor var det? Eller også var det derude, jeg ville bo. Det kan jeg ikke huske. Men det må vi finde ud af. Nu skal jeg først lige finde det der hul, jeg gravede. Og jeg fik nogle sten. Så jeg er allerede faret vild. På den her lille bitte plads er jeg faret vild. Og jeg bruger al min mad på det her. Åh. Vi kommer nok til at dø af sult i løbet af natten. Og det kan også være, at vi skal lave noget... Vi skal nok også have en hvedefarm. Så... Ej, jeg koncentrerer dig, Alex. Find det der hul der. Der her. Jeg kan ikke... måske vi skulle stille sådan en der. Jeg har ingen fakler, så... Jeg tror, jeg går herned. Og stiller mine ting. Den der. Og så laver vi lige en crafting table mere. Joink. Og stiller derover. Og så skal vi lave sådan en her. Og stiller derover. Og så kan vi koge noget af det der, så vi kan få noget lys. Og så vil jeg bare begynde at grave ud her, tror jeg. Så det er der ingen grund til, at jeg kigger på. Okay, jeg har gravet lidt her bare ned. Og så har jeg kogt noget mere af det her. Godt, så kan vi samle det her op. Og så tænker jeg lige for at være rigtig fjollet, så kan vi lige prøve at løbe op og kigge. Jeg tror stadigvæk, det er midt om natten. Og se, om vi... om der er mange monster heroppe, eller hvad. Okay. Altså, vi så en zombie, så, og han er stadigvæk derude. Så vi ved, der er monster her. Og det burde være rimelig nemt at få lyst overfladen af øen op. Den er ikke så stor. Så, men jeg kan ikke se nogen monster endnu. Det var da egentlig underligt. De burde være alle steder. Men der er selvfølgelig mere plads nedenunder, altså nede i hulerne under øen, vil jeg tro, end der er heroppe. Og jeg vil egentlig også gerne tilbage til at fælde træer. Fordi jeg har ikke mere mad allerede. Og jeg vil godt have i gang med en hvedefarm eller et eller andet. En eller anden form for mad. Jeg ved heller ikke, om der er sådan noget abandoned mineshaft og sådan noget på øen. Hvis det ikke er det, så får jeg heller ikke, så får jeg ikke melons og pumpkins, så det bliver jeg også nødt til at købe på en eller anden måde.
Men ikke et eneste mob heroppe. Oh, der var et træ. Nå, men det var da dejligt. Så kan jeg gå i gang med at fælde træer. Det gør jeg. Jeg havde jo helt glemt, at vi kan gøre det her med... vi har en offhand slot nu. Så hvis jeg går hen på den her og trykker på F. Se, så har jeg min fakler i højre hånd. Eller i den anden hånd. Og så kan jeg højreklikke på væggen for at sætte en fakkel. Og så kan jeg mine videre. Og så kan man sætte en fakkel. Og det er helt vildt smart. Så der er nogle ting i det her snapshot, som jeg selvfølgelig skal vende mig til at spille med. Og nu kan jeg i hvert fald høre monster. Der var ikke et eneste op på overfladen. Og det der træ, jeg fældede, det gav en æble. Så jeg kommer til at dø af sult snart. Det kunne være, at vi var heldige at finde en zombie. Slå ham ihjel. Og så kan vi æde hans rådne kød. Jeg kan i hvert fald høre en. Men der er jern. Fedt, det er det første jern. Skal den der... Nej, okay. Jeg graver sådan en rimelig bred, to bred og så høj. Fordi så kan jeg lave trapper og sætte på her. Fordi jeg kan ikke lide, når det er... når man sådan skal hoppe for at komme op af det her. Hvor er de der monster henne? Nå, jeg graver lige videre. Når vi finder monsteren, så skal jeg nok klippe tilbage, så I kan se, at jeg slås med dem. Højreklik for at sætte fakkel. Ej, det er fedt. Okay. Okay, så fandt jeg ud fra, hvor alle lydene kommer fra. De kommer simpelthen herindfra. Og der er noget, der er sådan noget, hvad hedder det? Stronghold, halløjse herinde, ser det ud. Nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg kan bare... Okay, sådan. Så der er lidt af det, åbenbart. Men selve det der rum, hvor endportalen er, den er, så vi kan kigge ind her. Åh, oh, hej. Den er helt alene. Kan vi. Og jeg kan ikke sætte en fakkel, når jeg har mit svær i hånden. Kan vi ikke komme ud og slå på deres ben? Det vil være godt. Kom længere ned her. Yes. Vi skal bare have noget rønne zombiekød her. Hold da op. Ja, vi slår et monster ihjel. Vi er for seje. Prøv lige at se på sådan. De har ikke et sted at spawne ud over hernede. Så de er bare... mange af dem. Okay. Mad. Food. Glorious food. Okay. Der står en enderman derhen. Det er ikke... Hov. Nej, det er ikke det, jeg ville. Hold da op, jeg fik et chok der. Fordi jeg faldt ned. jeg tror lige, vi sætter den ind der igen. Det kan være, vi kan komme ind herinde, og så... lyse noget. Der er en enderman der. Kan vi... Hallo? Kan du blive sur på mig måske, ven? Det kunne han godt. Lad os se, om vi kan få nogle enderpearls. Vi skal nok bruge dem til at låse op for det der... for endportalen. Og så skal vi bruge Eyes of Ender. Og så skal vi nether og hente... Oh, og vi fik en af der. Så skal vi nether og hente blaze rods også. Men det må alle sammen komme hen ad vejen. Hold da af. Hold da op, der er mange dernede. Okay, vi smutter lige. Okay. Ja, ja, okay. Au, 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 au. Ej! Åh! Øv! Hvor har min ting? Første død i første afsnit. Det var da trist. Jeg vil se, om jeg kan få mine ting. Der er selvfølgelig også en måde at få mad på tilbage. Det var ikke lige den måde. Den der, den gør vist mest skade af det, jeg har i min hånd lige nu. Ej. Serveren, den står på normal, mener jeg, sat den på. Hvis vi kigger herinde i options, så står der easy deroppe, men det har ikke noget med serveren at gøre. Det er single player settings. Kan vi ikke lige få det der tilbage? Og så skal vi have dem her, og så trykker du... Du ruller hen på dem, og så trykker du på F, så tager du dem over din offhand hånd. Der er også en deroppe. Se, vi skal have den der på 1, og den der skal være på 4. Og hvor er min skovl? Den er nok gået i stykker. Så skal have noget mad der. Væk med det der. Okay. Jeg ved ikke... Nej, det er ingen grund til at gå herind lige nu, tror jeg. Det kan være endda, at vi skal... Nej, jeg vil faktisk gerne lige... Nej! Og nu står der faktisk også her på din death screen, hvad der slutter ihjel. Ikke bare, at du er død og din score. Det går ikke så godt for mit hold, det her. Heldigvis så er der ikke så langt tilbage. Okay, ned og hente mine ting. Og pyt med XP'en og alt det der. Okay. Jeg vil egentlig bare lige...
Jeg skal se, om jeg fik det hele her. Og der var den 2, 4, 3, 1. Godt. Og så har jeg fået noget jern, så jeg tror lige, vi løber op og smelter nogle af de her ting. Det kan være, det hjælper at lave noget armor og sådan. Og så fortsætter vi. Okay, så har jeg lige stødt ind i en lille fejl her. Jeg har lige lavet nogle nye torches. Og da jeg shift-klikkede dem ud af min hånd, så hvis vi gør sådan her. Bare prøve at lave 4. Og så, de burde ryge op i det her slot her, ikke? Hvor jeg har min torches. Men jeg shift-klikker dem, så ryger de herned i stedet for derop. Og der er selvfølgelig, der vil være en masse fejl i, i det her snapshot. Og jeg tror også, en af grundene til, at jeg død dernede 2 gange, det er fordi skeletterne er blevet lavet om. I sådan en grad, at de faktisk er blevet noget sejere. Deres bue mechanics, altså den måde, de bruger deres bue på, den er lidt anderledes. Man kan nu se, når de trækker buen tilbage, og hvornår de har tænkt sig at skyde. Og jeg havde bare glemt at tage højde for, at der er selvfølgelig sket nogle ændringer her. Så, men jeg vil sætte de her. Jeg laver lige en vej, så vi kan komme herind. Herover. Og så vil jeg sætte trapper på hele vejen op. Nu var der lidt mere ro på her, så tror jeg lige, jeg vil... Hvad skal vi gøre det herover måske? Fordi mit vej ind... Jeg skal lige have noget mere. Ind til mit hus, den er lige der. Det gør, at vi skal grave lidt af det her væk, så man kan komme ned til vandet her. Og så skal jeg lige lave en lille wheat farm. Sådan så jeg kan få noget brød og et eller andet haløjser i gang. Fordi at lige nu, der er det... Der står lidt skidt til med... med mad. Så hvis vi lige gør sådan her. Og jeg har heller ikke nogen spande, så jeg kan ikke flytte det her indenfor endnu. Sådan. Og så skal vi... jeg glemte at lave en... Jeg glemte selvfølgelig at lave en ho. Nu har jeg da lidt sand, så kan vi måske lave lidt glas ud af det til et eller andet på et tidspunkt. Så det der, det er færdigt. Det var godt. 1, 2, 3. Det er vist godt nok. Lad os se. Vi skal i hvert fald have noget armor, fordi det går ikke så godt for mit hold uden armor. Sådan, så kan vi lægge den sidste derind, og så kan vi lige tage de der på. Så skal vi lave en hoe, og derfor vi kommer her ind. Sådan. Okay, og jeg har 3 af de der, hvad hedder de? Seeds, så vi gør bare lige alt sammen klar her. Eller måske lige på nær, jeg tror lige vi gør sådan her, og så sætter en der. Og så skal vi have dem der og plante. Vi sætter dem bare derinde for nu. Og så har jeg faktisk nogle knogler fra de der skeletter, der slår mig ihjel, fordi de er nogle bastards. Og så kan vi lige få lidt mere gang i den her. Okay. Så jeg vil bare lige vise jer, at jeg har fået gang i det her. Så tror jeg måske, vi skal ned og se, om vi kan kigge lidt mere ind i det der fortress. Nu har jeg noget armor i hvert fald. Jeg har 2 æbler. Det er fantastisk. Okay, men jeg vil lige hugge nogle flere træer her. Så tror jeg, vi er klar til at tage på eventyr. Vi laver lige nogle brød. Og så skal vi ned og se, hvad der er hernede. Jeg kommer til at tænke på, at det her med, at vi spiller i snapshot, det gør, at der vil være ændringer til Minecraft hele tiden. Og selvom jeg gør alt, hvad jeg kan for at følge med, så kan det godt være, at I ser et eller andet, jeg ikke ser. Eller det kan være, at I kan minde mig om, at prøv lige at snakke om, at den og den ændring er sket, eller prøv at bygge den her ting, som lige er tilføjet til spil, eller sådan et eller andet, hold da op. Fordi, jamen altså da. Okay, hej med jer. Nej. Sikkert mange zombier. Så hvis der er et eller andet, som jeg burde snakke om, altså nu er der i hvert fald det her med, at man kan holde ting i den anden hånd. Det er en ny mekanik i spillet, og der er kommet en masse nye ting til andet. Og det går noget tid, før vi kommer til at se på det, selvfølgelig. Men der vil være en masse ting, som jeg glemmer og overser, og så må I godt lige skrive i... Nej. I det mindste kan jeg stadig blok. Okay. Au. Ej, jeg skal huske at spise. Okay. Lav en plade. Okay. Eller spring ham i luften. Okay. Ej, jeg bliver så nødt til at løbe væk hjemmefra. Han har sagt, løb ud. Spis noget mad, fordi det går ikke så godt for mit hold. Og nu kommer jeg til at sætte en fakkel. Nej, hvordan? Okay.
Jeg ved ikke, hvorfor han besluttede sig for at springe i luften der, men fred med ved det. Så jeg har lavet et ekstra svært at tage med, fordi jeg tænkte, det får vi nok brug for. Så hvis I vil hjælpe mig med at minde mig om, at der er kommet de og de ændringer, og jeg snakker lige kort om det her med, at skeletterne kan man nu se, når de trækker deres bue tilbage. Så der er ligesom en afsløring på, at nu... Sig mig, er der lavet om? Åh nej, sølvfisk. Hørte I en sølvfisk? Jeg hørte en sølvfisk. Er der en derovre? Og dem skal vi slå ihjel i første slag, eller så kalder de på deres venner. Ej. Okay. Ah, sølvfisk. Og nu kommer de bare vælten ud. Hver gang du rammer en sølvfisk, hvis ikke den dør, så kalder den på en af sine venner. Jeg ved ikke, om I er klar over det, men det er derfor, at man kan få de her sølvfisk-apokalypser, hvor de bare vælter ud over det hele i voldsomme mængder. Det er simpelthen fordi, hvis du for eksempel kaster en harming potion på dem, eller sådan en retning, så kalder de på hinanden for hver tik, de tager skade, eller hvis de går ind i ild, eller sådan et eller andet. Så, yes. Men jeg vil rigtig gerne have, at I vil være, og hvis I vil være en stor del af den her serie her, det vil være rigtig fedt. Hjælp mig med at finde ud af, hvad skal vi gøre, hvordan skal vi gøre tingene. Hvordan skaffer jeg mig items, der ikke er til at skaffe på den her ø? Skal vi lave en eller anden? Det er en sølvfiskblok. Så det kunne være rigtig fedt, at vi kunne lave en god, fed serie sammen. Jeg tror ikke, den bliver så lang, altså super lang, fordi der er begrænset plads her på øen, og der er begrænset ting, vi kan gøre. Der er også, jeg spiller stadigvæk på Matrix og på Dogcraft, og der er begrænset mig også med tid, jeg har til at starte på nye serier og sådan noget. Men det her har jeg haft lyst til et stykke tid, og nu tænker jeg, nu kan vi simpelthen starte i dag. Og det kan være, at I synes godt om det. I så fald må I lige give mig besked. Den går ikke nogen steder hen. Okay. Men må ikke vi skulle tage den blok, der ligger hernede, og så komme væk herfra. Og så... Den har simpelthen sprunget min trappe i luften. Og jeg fik ikke mine trappestykker. Okay. Lad os gå herop. Tømme vores lommer. For ting vi fik. Åh, vi har fået noget mere af det der. Det kan vi godt bruge. Og lave noget... Måske nogle bedre, noget mere bedre udstyr. Jeg har fået en knap. Den må sidde på væggen hernede et eller andet sted. Sådan. Og så kan vi... Ja, solen er ved at stå op. Det er perfekt. Så jeg vil simpelthen stoppe her for den her gang. Jeg håber, I kan lide den her serie her. Jeg glæder mig rigtig meget til at spille noget mere. Det kan være, at vi lige inden vi gør noget til allersidst her, så kan det være, at vi lige skal prøve at svømme ud til kanten. Jeg er lidt bange. Fordi jeg tror, chancen for, at jeg falder ned, den er nok rimelig stor, så det tror jeg faktisk ikke, jeg vil gøre. Men på et tidspunkt, så kommer vi ud og kigger ned, men I kan stole på mig, når jeg siger, der er ingenting herude, hvor den her, den stopper, verden den stopper, så er der ingenting. Der er ikke engang bedrock, det er bare void. Så hvis jeg falder ud igennem bunden af verden, eller ud over kanten derovre, så dør jeg og mister alle mine ting. Men lad os håbe, det ikke sker. Så igen, tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses næste gang. Pas på jer selv. Hej hej.